Jeg vil gerne gøre en indsats for SSV og er helt klar og bevidst om, at vi kan gøre en forskel mod de der stemninger, vi har med AfD her i Slesvig-Holsten. Så jeg håber, at vi med alle vores kræfter så i hvert fald kan sætte noget imod. Ja, men jeg er kommet ind på, at jeg arbejder på en dansk skole, og det er der, jeg møder til dagligt alle de mange mennesker, der har valgt det danske mindretal. Og det er dem, der sådan set fortæller mig historierne hver dag. Hvad er det, de har brug for? Hvad er vores dilemma i mindretal? Hvad kan vi kæmpe for? Og dem vil jeg selvfølgelig sætte mig ind for. Vi i mindretal kan gøre en indsats, og jeg vil gerne tage det her budskab med og kæmpe for en moderne mindretalspolitik. Vores landsregering har jo vist, at vi kan gøre en forskel på mange områder. Det er en kæmpe stor fordel, at vi har politikere, der er forhandlingsdygtige med det danske, så man kan lige smutte over grænsen og skaffe mange problemer ud af vejen. Men jeg er ikke kun engageret inden for det politiske. Jeg er også bestyrelsesmedlem i Historisk Samfund for Sønderjylland. Er repræsentant for det danske mindretal i region Sønderjyllands Slesvigs kulturudvalg. Det er en opgave, der gør mig stor glæde. Og vi har altså en kultur, og det er mange af vores kandidater, vi er kommet ind på, som virkelig er enestående i Europa. Og der skal vi sætte pulsen, og vi skal sørge for, at vi får en ung og innovativ kulturpolitik, selvfølgelig i tæt tilknytning med mindretal. Vores skole har været til et arrangement til Konfusion Azhar. Det er den første danske skole i Slesvig-Holsten, der har modtaget den her udtegnelse. Og vi var til et arrangement, hvor vi altså havde workshops under mottoet sammen med elever, heute etwas für morgen bewegen. Og det står jeg selvfølgelig for, og tænker her på bæredygtighed. Ikke kun bæredygtighed på det økologiske område, men bæredygtighed på alle områder. Og der er strukturer og udviklinger, vi altså virkelig skal sætte pris på. Vi har en virkelig enestående natur og landskab. Vi har Nationalpark Wattenmeer als naturerbe, og vi har alle de fine områder, om det er slien, eller om det er de mange søer og træer, og hvad man sådan kan tælle op. Men vi har et problem. Der er store belastninger i de her områder, og der er ikke sket nok på det her område, og vi skal stå ind for, at vores livskvalitet med hensyn til det kan blive bedre. Og der skal vi ikke symptomatisk gå ind på et eller andet, men vi skal sørge for, at der er bæredygtige udviklinger på vej, og det vil jeg også gerne stå for i SSV. Så jeg tror, selvom vi har den blå farve med os, er det også rigtig fint at have de grønne tanker i baghovedet. Der er selvfølgelig nogle emner, der bevæger mig meget, og det er også problematikken med, at man ikke har en god foreinbarkeit von Familie und Beruf. Og det starter allerede, når man så går i gang med en uddannelse. Vores unge er allerede kommet ind på det. Vi skal sørge for, at vores unge her i Slesvig-Holsten kan tage gode, kvalitative uddannelser, men ved siden af også har den mulighed for at få børn, stifte familie, få en bopæl ude på landet, men alligevel kunne deltage i det politiske og samfundsmæssige liv. Det må ikke være på den måde, at man altså havner i fattigdom, hvis det er, at man ønsker en familie. Jeg opstiller i Slesvig Ditmarsken, og der var sådan lidt fnisen, da man hørte det med Ditmarsken, og det er måske meget historisk, at vi nu går ind i Ditmarsken. Jeg glæder mig til den der roadtrip, jeg skal på, nede i Stabenholm Erfte og så videre. Og jeg vil gerne gøre en forskel der, men ellers er det da rigtig fint, at vi også i de her trekantsområder kan være meget præsente, og jeg tror, at jeg som ung og innovativ kandidat med alle de engagementer, jeg står for, kan anbefales til plads 5, som jeg blev anbefalet for. Og jeg ville da selvfølgelig også glæde mig,
hvis man følger denne anbefaling, og jeg kan være med til at udvikle det bæredygtige politiske arbejde, SSV står for. Tak for opmærksomheden.